Rigtig glædelig jul derude. Jeg vil lige bryde julestemningen lidt. Jeg vil nævne ordet bedrageri. Bedrageri af offentlige midler. Hvad synes du om det? Vi har set en meget lille sag med Britta Nielsen fra Socialstyrelsen. Det er jo frygteligt, at sådan en dame hun kan sidde og putte penge ned til egen lomme. Britta Nielsen sad i Socialstyrelsen på en post, hvor hun delte fondspuljemidler ud til alle mulige mærkelige fiktive projekter, som ikke ville hjælpe ude i befolkningen. Og der sad Britta Nielsen og tænkte, jamen, så kan jeg da lige så godt også tage lidt selv. Vi har set Socialstyrelsen gå ind og prøve at rydde op, men de vil jo alligevel ikke rydde op i det hele, fordi at de medvirker faktisk de fleste medarbejdere derovre. Vi har set inden for skat med udbytteskat, hvor man sætter én person til at stå for en hel afdeling. Hvordan fanden kan befolkningen tro på det? Det er jo ikke rigtigt. Altså, man har taget én person og gjort til syndebuk, ligesom man i Socialstyrelsen har taget én person, Britta Nielsen, og gjort til en syndebuk. Vi har Forsvarsstyrelsen, hvor der sad én person og kunne svindle med en masse offentlige midler. Hvad med, at du derude pusser dine briller og sætter dig ind i, hvad der i virkeligheden foregår? Her lige før jul kom der en artikel i Information, hvor der står familieretsadvokater. Krisecenter misbruges i forældres kamp om børnene. Ja. Hvad vil du tænke om det? Nu snakker vi bedrageri. Fordi det her, det er delvis rigtigt, men det er ikke hele sandheden. Hvis du scroller ned på denne her side, så kan du se, at jeg ringer til blandt andet et krisecenter, der siger, jamen du kan jo bare lyve. Jeg ringer til en organisation, deres hotline. Og i begge samtaler bliver jeg forsøgt lukket ind på et krisecenter med mine børn. Hvorfor? Jeg kunne lige så godt gå til en kommunens sagsbehandler, og der ville jeg blive presset ind på et krisecenter, hvis jeg gerne ville skilles. Som man kan se i denne her samtale med hotlinen, der er ingen, der hjælper, hvis jeg ønsker en fredelig løsning i en skilsmisse. Alle vil gerne have, at der bliver skabt konflikt. Og hvorfor? Det er fordi, at ved at tredje personer lokker den ene forælder ind på et krisecenter, så er der svindel på svindel på svindel på svindel hele vejen ned igennem systemet. Men det er børn og begge forældre, der bliver ødelagt og betaler den virkelige pris for det her svindel. Fordi advokaterne sidder over, ka-ching, så kører kasseapparatet. Psykologerne sidder over, ka-ching, så kører kasseapparatet. Krisecentrene sidder over, ka-ching, så kører kasseapparatet. Men der er ingen, der i virkeligheden hjælper børnene i de her skilsmisser, fordi jeg har i mange år gravet i de her metoder, der skaber de her højkonfliktskilsmissager, fordi det er ikke forældrene, der er problemet, hvilket mange tror. Du kender garanteret nogen i din omgangskreds, der har været i en højkonfliktskilsmisse. Det, som du ikke ved, det er, at den ene af forældrene har været lokket til en manipulerende og psykologisk opbygget metode, der skaber en konflikt med den anden forælder, fordi den anden forælder ved det jo ikke. Og hvis du blev påstået, at du har lavet vold, du har stået med en kniv over for den anden forælder osv., så vil du jo gå ud og rent menneskeligt forsvare dig. Hvis du gjorde sådan, så ville det blive anset for at være konfliktsøgende, fordi du ikke ville indrømme, at du ikke har gjort noget, du ikke har gjort. Det er faktisk meget, meget modbydeligt. Men i bund og grund, så er det et bedrageri. Fordi krisecentrene får over 2500 i døgnet. Plus at de så også sender en regning til den forælder, som de påstår, de hjælper. Plus at de også søger fondsmidler. Men hvis du går ind på samtlige krisecenter i Danmark og dykker ned i hver enkelt sag, på krisecenteret vil du høre, jeg er så udsat, jeg bliver slået ihjel osv., og det er ligegyldigt, om det er et mande- eller kvindekrisecenter. Hvis du så går ud og finder den anden forælder, så render de pivforvirret rundt og ikke aner, hvad der foregår. Det kalder man en konflikt. Det er fordi, at krisecenterets metode og sagsbehandlernes metode osv., det er at fortælle, hvordan og hvorledes de skal agere med, at jeg er så udsat.
selvom de ikke er det. Og det ved de her forældre godt. Problemet er bare, at de børn, som er i de her sager, og det er over 20.000 sager om året, som kører i større eller mindre grad efter den her meget bedrageriske metode. Børnene i alle de her over 20.000 sager, de vil blive ødelagt, men det er dig som skatteborger, der betaler for det her svindel. Ved du det? Tror du, at 12,7 milliarder i skat er det eneste svindel, der foregår? Bare her på børneområdet, der er det altså rigtig, rigtig mange. Rigtig mange penge. Sådan en højkonfliktskilsmissesag, den løber snilt op i sagsomkostninger og udgifter til anden aktører osv. Den løber snilt op i flere millioner. Det kan du gange med over 20.000. Og så sidder du og tænker, ja, men familieretshuset, de går jo ind og får styr på de her skilsmisser. Nej. Jeg har været partsrepræsentant i familieretshuset i rigtig, rigtig mange sager. Og jeg ved at kende de her metoder. Det familieretshuset gør, det er, at de ønsker ikke, at der bliver skabt fred og ro imellem forældrene. Fordi er der fred og ro imellem forældrene, hvad søren skulle de så lave i familieretshuset? Derfor er det de ansattes opgave i familieretshuset at konfliktoptrappe. Jeg stillede forslaget inde på Christiansborg med at trække peacemaker ind i højkonfliktskilsmissesager. Ved at vi kender de her metoder, kan vi skabe fred rigtig, rigtig hurtigt i de her sager for at skåne børns liv. Det har familieretshuset takket nej til, og det har kommunerne takket nej til. Kommuner og familieretshus ønsker ikke, at der bliver skabt fred i højkonfliktsager, og hvorfor? Så er vi tilbage til der, hvor vi snakker bedrageri. Det her, det er ikke kun økonomisk bedrageri, når det er inden for børneområdet. Det er også enorme menneskelige bedragerier, fordi de børn og de forældre i de her sager, de vil blive ødelagt, fordi de vil blive presset så meget på deres psyke, så mange af dem vil blive presset ind i psykiatrien, fordi det er det eneste tilbud, der er til at hjælpe de her. Men psykiatrien går ikke ind og hjælper de her forældre. De går ind og siger, her, tag nogle piller. Fordi at hvis ikke der var alle de her åndssvage sager, hvor at en masse mennesker sidder og bedrager hele den offentlige sektor ved at lokke en forælder i en ulykkelig situation med en skilsmisse til at lave en metode, der skaber en konflikt, uden at den anden forælder overhovedet deltager. Hvad søren skulle psykiatrien så lave? Det her, det er bedrageri på bedrageri på bedrageri på bedrageri på bedrageri, men det er dig, der betaler for det. Jeg synes, at du skulle overveje det her. Peacemaker, vi søger faktisk private investorer, fordi at det er primært den private sektors ansatte, som bliver ramt af alle de her metoder. Men jeg har altså sågar advokater, der sidder i de her metoder. Jeg har politifolk, der sidder i de her metoder. Og jeg har mange højtstående andre folk, der sidder i de her metoder. Vi har sågar en minister, som selv har været igennem de her metoder. Han har bare ikke fattet, hvad det egentlig er, han sidder i. Men de her metoder, de kan ramme både en mor og en far. Så det her kønsrolle, Tjuhai, og han er bare kvindehed, eller hun er bare mandhed og sådan noget. Glem det, fordi det er den her falsk skabte kønskamp, som det her netværk, der skabte de her metoder, har fået pustet op. Så hvis du vil undgå bedrageri, så går du ind og støtter op om Peacemaker, og så går du ind på Landsforeningen Udsatte Børn, hvor Peacemaker hører ind under. Og så går du ind og begynder at hjælpe os med at redde børn i Danmark og redde forældre. Fordi mange af de her højkonfliktskilsmissesager, der vil børn og forældre blive kørt så langt ud i deres psyke, så går kommunerne ind og siger, hov, så laver vi da lige en anbringelse. En af de ting, man også skal kigge meget på, når vi snakker bedrageri, det er kommunernes refusionsmidler søgt hos statens ministerie. Der er ingen kontrol ned mellem kommunerne og ministerierne. Så det her, det er et kæmpe bedrageri, som foregår i Danmark. Og du
som borger i Danmark betaler for det, men det er også dig, der kan blive ramt af det her i morgen. Man tror altid, når man står i en glad og lykkelig familie, at gud nej, det kunne den anden forælder aldrig nogensinde finde på, fordi skulle vi gå fra hinanden, så ville vi jo gøre det fornuftigt. Det kan du godt have som holdning, men det er ikke ens betydende med, at den anden forælder har den holdning, hvis der er en skilsmisse under opsejling. Så derfor så kan alle blive ramt af det her. Så et eller andet sted. Peacemaker har udviklet nogle metoder for, hvordan man som forældre skal agere, hvis man er udsat for de her meget mærkelige højkonfliktsager. Men vi har også udviklet metoder for de forældre, der har lavet sig lokke til de her mærkelige højkonfliktsager. Sådan så, at vi kan forklare forældrene, hvordan de skal redde sig ud af det for at skåne deres børn, så børnene ikke bliver ødelagt. Det er meget vigtigt, at hvis du eller en i din omgangskreds bliver ramt af det her, at du så kontakter Peacemaker med det samme, fordi det er meget vigtigt, at du ikke går ind og forværrer sagen ved at gøre, som metoden egentlig foreskriver. Fordi metoden er meget psykologisk opbygget. Den er opbygget sådan, så den ene bliver lukket ind, forklaret, hvordan og hvorledes de skal gøre, og den anden vil jo blive kørt mere og mere op, fordi der er ingen mennesker, der kan lide at blive anklaget for falske anklager. Og når den forælder, som så er udsat for det her, bliver kørt mere og mere op, så bruger de psyken på den forælder til at køre den her forælder i seng på. Metoden går faktisk ud på at fjerne den ene forælder fra børnenes liv. Det vil ødelægge børnene. Forestil dig, vi har de her sorggrupper omkring børn, der har mistet en forælder. På skilsmissesystemet, der har Familieretshuset sørget for, at over 20.000 børn om året mister en forælder. Udført af offentlige ansatte, der kun sidder og svindler med dine penge. Det synes jeg er rigtig grimt. Vil du ikke være med til at støtte op, så lad os få stoppet det her bedrageri, fordi det er meget mere omfattende end bare lige Britta Nielsen og Udbytteskat og Forsvarsstyrelsen og Statens Serum Institut osv. Man har taget enkeltpersoner, men man har ikke taget helheden. Vi kan tage hele børneområdet, vi kan tage samtlige kommuner, vi kan tage Familieretshuset osv. Og så kan vi lukke ned for det her bedrageri, hvis du går ind og støtter op om det her. Men jeg håber, at du vil hjælpe børn i Danmark. Og så vil jeg håbe, at du får et rigtig godt nytår. God dag derude.